Ja, hej med jer. Jeg kommer lige over fra Søren derovre, Søren Godtvald, som har, synes jeg, nogle rigtig fine fisk. Og jeg har lige taget mit dækglas af her. I kan prøve at se planterne, hvordan de gror ud for de her rammer. Der gror også en javabregn her bagved. De sidder inde under det her dækglas, som normalt skaber en ret fugtigt miljø her. Men det, der er interessant den her gang, det er faktisk, at jeg har fået et par Geophagus pellegrini med, og de er vildt fanget og kommer fra Colombia, og de har gået over ved Søren i siden sidste år august, så de er i hvert fald afklimatiseret, og de skal op i akvariet. Nu har jeg lige sådan gået og hældt lidt vand i over et stykke tid, og nu er vandstanden i hvert fald langt over, hvad der var i poserne, så jeg tænker, at de er ved at være afklimatiseret. Så købte jeg også lige noget foder. Jeg har købt Vitalis. Det her foder, synes jeg, er super fedt. Det er sådan nogle små, fine piller, og de holder den her form i super lang tid også. Og herover har jeg sådan nogle pellets, sådan nogle soft pellets til sådan mere all-round foder. Da jeg har grøn foder, så er der ingen grund til, så har jeg ikke købt det den her gang. Jeg har sådan nogle tablets, green wafers, eller sådan noget hedder de. Men det er bare lige sådan en kort lille video, jeg lige vil prøve at lave omkring fiskens ankomst her. Så pellegrini, hvis ikke I kender den, så er det der, hvor hannen får sådan en tophat med en rød farve på. Den bliver ret smuk. Normalt skal man have flere hunner sammen med, men det var hvad der var. Altså der var kun de her to, så det må blive sådan. Og som sagt, vildfangen gør i hvert fald ikke noget. Der skal komme noget yngel ud af det. Hun har gået med æg i munden to gange. Eller unger i munden, må det være. Så de er egentlig mundruger. Jeg tror, de ligger æggene, og så på den måde tager de dem op, og så beskytter de dem. Så det kunne blive ret sjovt at se, om der kunne komme noget ud af det. Så det er noget af det, jeg forventer mig lidt af sådan hen ad vejen. Ellers så går det fint herinde med resten. Altså mine jordspiser herinde har vokset godt. Mine maler vokser godt. Og heres white eye, der har jeg, mærkeligt nok, så er der nogle små, som stort set ikke rigtig vokser. Så til gengæld, de andre af dem, de vokser som ind i, jeg ved ikke hvad. Så det er sådan lidt en sjov pussy ting. Yes, men det var egentlig alt for mig nu her. Så jeg hæver lige kameraet frem, så jeg kunne lave den her lille video af den her skønne lille fisk, som jo slet ikke overhovedet er retfærdigt gjort i det her, i den her spand, men I skal nok få mere af det. Hej hej.